Okay, her kommer et fodboldtricks, og hvis du gør det, så gør du bare sådan her. Du gør sådan her. Og vi vil hvordan man gør. Du gør sådan her, så din fod er lige der. Så tager du din venstre fod og gør sådan der. Og hvis I er venstre benet, kan I bare gøre sådan her. Med højre. Ding. Og vil I vide, hvordan man gør det her? Ja, så skal I bare gøre sådan her. Så skal I bare gøre sådan her. Bare stik benet rundt. Hvis I vil vide, hvordan man laver et tiltricks, skal I bare gøre sådan her. Og hvis I vil lave lægertræning, så kan I bare gøre sådan her. Så lige ud, hvis I har strikket ben. Ligesom sådan her. Bare bøj den i ryg igennem sådan her. Så løber man. Og så har man lige lavet tricks på en. Og der er flere tricks. Ved I, hvordan man jokker på den? Det skal jeg nok fortælle jer. I gør sådan her. I tager foden, stikker den her, og gør sådan her. Du tager foden, stikker den under bøjlen, sådan her, og gør sådan her. Og kan du gætte, hvor højt den kommer? Den kommer hertil. Hvis I gerne vil have den højere, skal I bare gøre sådan her. Tag foden oven på bøjlen, træk den tilbage, og gør ligesom den almindelige jokken. Sådan her. Sådan her. Det er ret svært fra starten af, men I skal bare vide, jeg har øvet mig. Sådan her. Nu må det hellere blive hørt. Og hvis I vil bygge den, skal I bare gøre sådan her. Ligesom mig. I tager jeres højre ben, hvis I vil højre benet, og I tager jeres venstre ben, hvis I er venstre benet, og bygger sådan her. Og hvis den ikke rammer, skal I bare gøre sådan. Igen. Og hvis I gerne vil, så gør jeg bare sådan her. Og I kan også lave sådan her. Se, nu går jeg lige ind i stuen. Jeg går lige ind i stuen. Og så kan I bare se huset lidt på hver. Og så gør jeg sådan her. Jeg har 4 tricks gemt i mig. Og hvis I vil finde det, så gør jeg sådan her. Men hvis I vil finde en mand med finder, så gør jeg sådan her. Og nu er det færdigt. Ja.